Jeg vil gerne vise jer, hvad den her bus kan. Den kan for eksempel åbne op her, så man kan få mere sollys her, og så der tag her. Og man kan også åbne her, så er der for eksempel her en computer, og her nogle tennisketcher, og når man så ruller ud her, så er der en swimmingpool med en badring i. Det er faktisk ret smart, synes jeg selv. Og så, hvis man vender bussen om, så er der faktisk et par ting. Det første er, at man kan trække de her to ned her. Og så er det, at man kan trække den her ud. Balkonen her. Og så har man noget skygge her. Og så ligner det faktisk lidt mere et hus. Og så er det smart, fordi så er der også lige skygge, inden man går ind på toilettet. Så man faktisk også er medbragt. Det er faktisk ret smart, synes jeg. Og så er der også lige en stjernekikker, som bare lige kan gå op her om natten og kigge på stjerner. Nu gik den lige i stykker. Altså, det er jo helt vildt luksus, det her. Der er også en med leopardskin, altså en seng, og en med palme. Som der så lige var en Lego-figur, der lå på. Det ligner faktisk mest et hus, hvis man kigger på det fra den her vinkel her. Altså sådan et opbevaringsrum her og her. Det er jo helt vildt luksus, hvis man så lukker det helt sammen. Så ligner det faktisk bare en helt almindelig camper. Så det. Og